Ja, velkommen alle sammen i dag til Naalakkersuisuts og landslægeembedets pressemøde i dag. Her står jeg sammen med landslægen og Naalakkersuisut for sundhed. I dag, til pressemødet i dag, der skal vi se på status, smittespredningens status, og derudover de bekendtgørelser, der skal slutte at gælde i morgen og ved månedsslutning, skal vi behandle. De fleste bekendtgørelser, der gælder i dag, de vil enten slutte i morgen eller den 31. august. Og med dem i tankerne, så er der altså stor smittespredning stadigvæk her i landet. Så vi kommer ind på, hvilke af dem, der vil blive forlænget. Og således, at smittespredningen her i landet, der er meget omfattende ved nogle af stederne faktisk. For en opdæmning af den smittespredning og forskellige restriktioner ved rejser fra udlandet og til udlandet, skal der være nogle bekendtgørelser, der stadigvæk vil gøre sig gældende. Så det er med disse tankerne, og hvilke næste skridt vi vil foretage os, så vil mig og Naalakkersuisut for sundhed komme med uddybende forklaringer om, hvad det er for nogle bekendtgørelser, der skal gøres gældende længere tid. Men før det, så skal landslægen fremsige noget, og det er omkring status for coronaspredningen her i landet. Og derforuden, så vil han fremkomme med indstillinger for bekæmpelse af smittespredningen. Men som sagt, så er det landslægen, der skal fremsige status for smittespredning. Og derefter så vil vi komme ind på de bekendtgørelser, der ellers vil ophøre at gælde i morgen eller 31. august. Vil vi komme ind på mig og Naalakkersuisut. Først, landslægen, værsgo. Ja, vi ser jo en udvikling, hvor der fortsat er smittespredning i Sisimiut. Vi har inden for det sidste døgn set 7 nye smittetilfælde i Sisimiut. Vi har set smitte, som er forbundet med alderdomshjemmet, og som er forbundet med flere daginstitutioner. Så i Sisimiut er der fortsat meget behov for, at alle har meget fokus på det, at alle, som har behov for det, fortsat bliver testet ved det åbne testcenter, og at der bliver god opbakning til at blive vaccineret nu på fredag. Lige før vi startede pressemødet, fik vi også at vide fra laboratoriet her i Nuuk, at der er yderligere smitte her i byen, hvor der her i eftermiddag er fundet yderligere 5 smittede. Vores første undersøgelser tyder på, at det er nogen, der alle er at finde inde for nogle kredse, som vi i forvejen godt vidste har smitte. Men det får vi afklaret her nærmere i løbet af i aften. Så situationen her i Nuuk er forskellig fra i Sisimiut ved det, at vi fortsat indtil videre kun har set smittespredning i nogle kredse, vi så nogenlunde kender. Også her i Nuuk vil der jo være mulighed for at blive vaccineret i denne uge her, hvor vi opfordrer meget til at bakke op omkring det. I Sydgrønland er vi i dag kommet i den situation, at der ikke længere er nogen, der er
aktivt smittede. Så det er jo en rigtig god nyhed. Men med den nye Delta-variant, der ved vi aldrig, hvornår det er her igen. Om der stadigvæk er noget i Sydgrønland, eller i et helt andet sted i Grønland. Vi må hele tiden være forberedt på, at der kan være smitte hvor som helst, og at man lader sig undersøge, hvis man har mistanke om, at han er smittet. Tak. Mange tak til landslægen. Som jeg allerede har sagt, så har landslægen fremsagt status for de forskellige steder. Og derfor uden, så har vi fra Naalakkersuisut noget at sige om de bekendtgørelser, der vil ophøre med at gælde i morgen og ved slutningen af måneden. Hvad vi vil foretage omkring disse. Vi har i fredags, så at sige, holdt møde med partilederne i fredags, så de bekendtgørelser, der vil forlænges, gøres gældende. Det skridt, der foretages, den har opbakning fra alle partiledere. Og hvad disse angår, så vil Naalakkersuisut for Sundhed fremkomme med uddybning. Tak, siger Naalakkersuisut. Situationen kræver fortsat lovgivningsmæssige tiltag. Derfor forlænges restriktionerne i følgende 3 byer, altså Sisimiut, Upernavik og Aasiaat, hvor der i øjeblikket er mest smitte. Og det gælder foruden bygderne for Upernavik. Så du skal være fuldt vaccineret for at tage offentlige transportmiler. Der er kun adgang til busser, fly eller charterbåde, hvis du har modtaget begge dine vaccinestik. Personer, der har været smittet inden for de seneste 12 uger, kan i visse tilfælde betragtes som færdigvaccinerede. I teorien, hvad jeg vil sige. Det gælder også for kystskibet. Safriduk. Her er en test ikke nok. Alle, som ikke er fuldt vaccinerede, der rejser ud fra de 3 områder, skal gå i mindst 5 dages karantæne, når de ankommer til et andet sted i byen, og få foretaget en undersøgelse derefter. Der er krav om mundbind for at deltage i forsamlinger, benytte sportsfaciliteter eller besøge restauranter eller værtshuse. Og der skal også bæres mundbind på alle offentlige tilgængelige steder, som for eksempel sygehuse, butikker, kommunale kontorer og offentlige transportmiler. Men restriktionen gælder ikke for børn under 2. Reglerne har tidligere også omfattet Upernaviks bygder, men de er nu udtaget. Byer kan tages ind og ud af denne bekendtgørelse, da den i fremtiden vil blive brugt i de nye områder med ny smittespredning, hvor der er et særligt behov for strengere restriktioner. De nye restriktioner gælder foreløbig frem til den 31. oktober, og det er så de restriktioner, der gælder til Sisimiut, Aasiaat og Upernavik by. Vaccinationskravet for offentlige steder bortfalder på landsplan faktisk, foruden de 3 restriktionssteder. Naalakkersuisut har vurderet, at risikoen for smittespredningen nu er så lave, at det ikke er nødvendigt at opretholde kravet om, at man skal være vaccineret for at deltage i forsamlinger
eller komme på offentlige tilgængelige steder. Omkring indrejse til landet, der åbnes der for mulighed for 3 ugentlige fly mellem Reykjavik og Kulusuk med i alt 180 passagerer. Der er stadigvæk 1000 ugentlige pladser på Atlantmaskinen fra Danmark. Mange tak. Ja, her. Her vil jeg lige komme med supplerende oplysninger. En nyhed er i denne forbindelse. Det er vejen mellem Kulusuk og Reykjavik og tilbage er blevet åbnet, således at østgrønlændere de kan modtage 180 besøgende på ugebasis. Og det er en mulighed, de er blevet givet i denne forbindelse. Men der vil det stadigvæk gælde. Det krav, vi har for dem, der ankommer fra Danmark, ved indrejse til landet, den gældende bekendtgørelse, den bliver forlænget frem til den 31. oktober. Og der er det også grundlæggende besluttet, at hvis man skal ankomme til landet her, så er det et krav, at du har fuld vaccination. Fuld vaccination. Eller alternativt, at du er fastboende her i landet. Og derfor uden gælder, at du har fået foretaget en testprøve inden for de sidste 48 timer før indrejse. Og derfor uden, der skal du også have udfyldt en blanket, der hedder Sumut. Det er de ting, der skal gøres. Således at bekendtgørelsen omkring indrejsende til landet, de skal være gældende frem til 31. oktober. Således at vi kan holde igen på smittespredningen her i landet af den vej. Og til dels, som Naalakkersuisut for Sundhed også var inde på, omkring kravet om bevis for vaccination er blevet fjernet, så skal vi lægge mærke til, og så er der altså forskellige beværtninger og restauranter, der så at sige, så er der altså nogle af dem, der har ordninger i gang, hvor de så at sige selv egenhændigt kontrollerer, og det, at de tager et ansvar omkring problematikken, selvom det ikke er et krav via bekendtgørelse, så kan de stadigvæk benytte disse restriktioner, de selv opretholder. Og det gør de jo for at opretholde deres, så at sige, opretholde deres mulighed for indtjening. At den vej, der kan vi også sikre, de får en sund økonomi. Den der forsamlingsrestriktion, der gør sig gældende, den vi kalder forsamlingsbekendtgørelsen, den bliver også forlænget. Den bliver forlænget frem til 30. september, er vi blevet enige om, partilederne imellem. Men derefter, så kan vi jo selvfølgelig beslutte, hvorvidt den skal forlænges yderligere. Men efter hvad vi er oplyst nu, og hvad der er blevet fremlagt her, så bliver den forlænget frem til 30. september. Så adskillige bekendtgørelser, de bekendtgørelser, der ellers vil ophøre i morgen eller den 31. august. Nogle af dem bliver forlænget til 31. oktober, og derudover så bliver forsamlingsbekendtgørelsen forlænget til 30. september. Denne forskel, deri ligger forskellen på de forskellige bekendtgørelser. Og de skridt, der bliver foretaget i denne forbindelse, udover disse skridt, som vi også sagde ved sidste pressemøde, en gradvis genåbning af landet, og frem til en mere normal hverdag, så er det
Vi vil jo løbende vurdere, hvorvidt vi indtil det nye år kan foretage et mere, hvad skal vi sige, bestandigt skridt. For vi er i fuld gang med forberedelse om mulige tiltag, vi kan foretage frem til det nye år. Det er, hvad vi sådan har fra naalakkersuisuts side om bekendtgørelsernes forlængelse og kravet omkring og det, at hvor der ikke gør sig ekstraordinære restriktioner, så vil kravet om fuld vaccination ikke gøre sig gældende mere. Det er, hvad vi fra naalakkersuisuts side. Jensine med et spørgsmål. Tak for jeres oplysninger, siger Jensine. Jeg vil gerne spørge landslægen. De der opblødninger, de kommer gradvis. Udover de 3 restriktionsbyer, Sisimiut, Upernavik og Asiat, så er der gang i en opblødning, så at sige. Deres mulighed de steder. Hvad er deres mulighed for at modtage vaccinationsstik? Det vil jeg gerne spørge om som det første. Fordi der er tvivl de steder, hvad er det, de skal gøre for at modtage en vaccinationsstik? Hvis de ikke har været med i første ombæring. Hvad er deres mulighed for at få, så at sige, fuld vaccination? De restriktionsbyer, vi snakker om. Tak. Tak for det. Det er meget vigtigt at få præciseret, at der er vaccinationstilbud overalt i Grønland. Også i de byer, hvor der er smittespredning. Og i særdeleshed i Sisimiut er det helt afgørende, at flest muligt bliver vaccineret hurtigst muligt. Det gælder i høj grad også de unge fra 12 år og op efter. Fordi det vi ser i Sisimiut nu, det er, at det fortsat er børnene og de unge, som holder gang i epidemien. Men at vi er meget betænkelige ved en situation, hvor smitten spreder sig til andre grupper, som ikke nødvendigvis kan tåle at blive smittet. Så det korte svar er, følg med på Landslægeembedets hjemmeside om, hvornår der er åbent i de enkelte byer. Der vil i alle byerne være åbent mindst 1 gang hver uge for at blive vaccineret. Tak. Som landslægen sagde, så er tilbuddet i de forskellige sundhedscentre ude på kysten. Det er sådan en tilbud, der gælder. Dengang, da vi tog beslutningen om, at dem, der ellers ikke har haft lyst til at modtage en vaccination, deres ombestemmelse, at de så skal have mulighed for at komme og få et vaccinationsstik. Det gælder stadigvæk, som også landslægen sagde, at uanset hvor, så har du mindst 1 gang ugentlig mulighed for at få gå til sundhedscentre og få et stik. Her vil vi gerne sikre, som også vi sagde ved sidste pressemøde, så var landslægen ind på en overgang om, at arbejdet med vaccination er godt på vej. Og hvis vi fortsat kan have det fremskridt inden for området, jamen så vi håber, at det fortsætter. Efter hvad vi kan se nu, her, selvom det er en gentagelse, så vil vi sige, i forskellige lande, og her i landet, der kan vi jo se, at det er dem, der har modtaget vaccination, der har bedre modstandskraft imod smitte, alvorlig smitte. Det er altså vores bedste værktøj på samfundsbasis, det her, at få et vaccinationsstik. Udover at vi tager hver vores ansvar omkring problematikken. Og nej, ja. Og her vil jeg gerne spørge.
Her, Sisimiut Asiat og Upernavik by, der så er der stramme restriktioner, og der er opløsning i restriktionerne i resten af landet. Kan I se på tal? Vi kan se i coronaen at der er smittespredning i Nuuk. Der er stadigvæk nye, der bliver smittet. Og i Reykjavik, der er der færre, der bliver smittet. Hvorfor gælder restriktionerne ikke i Nuuk, spørger journalisten. De strammere restriktioner, hvorfor gælder de ikke i Nuuk? Tak. Her vil jeg først præcisere. Der er ikke opblødning i... Jamen, det er en opblødning, som vi allerede besluttede, da vi tog den her bekendtgørelse i brug. Således at restriktionerne kun gælder der, hvor der er aktiv smittespredning. Vi kan jo se, at de enkelte steder, hvor der er kraftig smittespredning. Vi vil ikke ramme uheldigt, hvor der ikke er omfattende smittespredning. Det er derfor, at den bekendtgørelse er blevet udført i foreliggende form. Så derfor... Jamen, det var sundhedsfaglige vurderinger, der gjorde, at vi besluttede det omkring Nuuk. For eksempel, hvis du der kan vi se, at vi kan konstatere smittens udspring her i Nuuk, når vi udfører forskellige opgaver, som naalakkersuisut. Jamen, hvis vi skal beslutte omkring, hvor der er kraftig smittespredning, jamen, så har vi altså behov for konkrete fakta. Så i bekendtgørelsen, så er det altså de 3 steder, hvor der er kraftig smittespredning. Det er jo der, landslægeembedet har indstillet, at det er de 3 steder, der skal opretholdes restriktive restriktioner. Det kan landslægen måske uddybe lidt yderligere. Tak. Ja, tingene udvikler sig jo hurtigt, og det går lidt op og ned i Nuuk. Men indtil nu har vi ikke set eksempler på noget smittespredning, som var helt uden for de forventede steder. Men som jeg sagde indledningsvis, så kigger vi meget nøje på det, og vi vil også meget nøje kigge på det, specielt her det kommende døgn, hvordan tingene udvikler sig. Men vi håber på, at det fortsat kan være begrænses. Og noget af det, som der jo sker her, og som jo er vigtigt også at få sagt, det er, at der foregår, hver gang der er en ny smittet, foregår der et meget stort arbejde med at finde alle kontakterne. Alle, som har været sammen med vedkommende i den periode, vi mener, der kan have været risiko for smittespredning. Det sker ofte i samarbejde med politiet. Og det kæmpe arbejde, det gør, at man kan komme ret langt i at forhindre, at smitten breder sig over hele byen. Det er et af de vigtigste redskaber, vi har, ud over vaccinationen. Det er at lave den inddæmning, som godt nok er meget ressourcekrævende, men så længe der ikke er flere smittede, rent faktisk kan gennemføres effektivt. Der er ingen tvivl om, at hvis det ikke blev gjort, så vil der i løbet af meget kort tid opstå voldsom smittespredning. Tak. Nej. Før opfølgende spørgsmål fra Naja, så vil jeg lige fremkomme med opfølgende oplysning. Den gældende bekendtgørelse, som til dels naalakkersuisut for sundhed har underskrevet, jamen hvis der skal komme ukontrollabel smittespredning, og det
Jamen, de steder, hvor smittespredningen bliver kontrollerbar, der er mulighed for, at de kan blive fritaget for den bekendtgørelse, så at sige. Øh, som vi også kan se, så er det bygderne fra Upernavik blevet fritaget nu, og den gælder kun for Upernavik by, for eksempel. Og Naja, værsgo. Og I nævnte også de forskellige restriktioner, de bliver forlænget på baggrund af partiledernes beslutning. Og også vaccinationerne bliver også forlænget, efter hvad jeg kan høre. Hvad er begrundelsen for sådan en forlængelse? Så lang forlængelse af de forskellige restriktioner og vaccinationstidspunkter. Tak. Den vigtigste begrundelse er det vigtigste er, at vi skal holde smitten fra udlandet på et minimum som muligt. Således at vi kan holde igen med, at der udefrakommende de begynder at starte en smittespredning. Det vigtigste, vi vil sikre, er det. Og vi må også nævne, jamen der er jo, skal vi sige, lempelse af forskellige restriktioner. Der er forskellige restriktioner, der ikke gælder mere, som har gældt for restaurationer og værtshuse, for eksempel. Men kravet til udefrakommende tilrejsende her i landet, de restriktioner, de skal stadigvæk gælde. Især 2 begrundelser. Bekendtgørelsen for udefrakommende, den skal sikre, at vi skal holde smitten på et minimum. Og det er det, vi skal sikre. Og som det andet, at hvis du skal som rejsende fra udlandet, der kræves det af dig, at du har en kontrolpågning inden for de sidste 48 timer. Som sagt, det er for at holde smitten på et minimum. Måske et afsluttende spørgsmål fra Naja, før vi går over til Jensine. Værsgo. Det, jeg vil vide her, er, vaccinationen her i landet er pågående nu. Og den har pågået siden i vinters. Efter hvad jeg kan se, så er 54,94% fået anden stik her i landet. Hvor er det, der er mangel? Hvor gamle er dem, der ikke har fået en vaccination? Og hvilke steder mangler de? Og hvor gamle er de? Er det i Nordgrønland? Er det i Sydgrønland? Hvor er det, vi mangler disse vaccinationer? Tak. Måske landslægen kan se på aldersklasser her. Men som vi allerede har sagt tidligere, det er særlig ungdommen, der så at sige kan flytte tal ved at gå til få vaccinationsstik. Det er ungdommen, der er udsat. Det er jo først nu, de er i fuld gang med at få deres vaccinationsstik. Også de gravide og forældre eller mødre med ammende børn, når de bliver vaccineret, jamen så vil tallene begynde at kravle opad. Men selvfølgelig, landslægen skal lige ind på det mere uddybende her. Tak. Tak for det. I store dele af Grønland har de 12-17-årige dårligt kommet i gang med det nye tilbud. Så det er helt klart der, at der mangler flest at komme med. Og der, hvor de er startet, er det jo kun første vaccine, de har fået indtil nu. Men ellers er det jo, som Udi også siger, de yngre aldersgrupper. Dem fra 17 til 19 år, de har faktisk været ret gode til at være med. Men det kniber lidt i dem, der er i 20'erne og begyndelsen af 30'erne. Og så ser vi altså også, at blandt andet i Sisimiut, at
mange af dem, der bliver smittet, er dem, der er lidt ældre. De har ikke sikret, at de er blevet vaccineret, eller ikke blevet færdigvaccineret. Der er også geografiske forskelle, men de er så småt ved at udligne sig. Og vi håber jo på, at vi kan komme op i nærheden af den maksimale vaccinationsdækning, som i Grønland ikke bliver så høj som i visse andre lande, fordi der er relativt set flere, som er under 12 år. Så i bedste fald kommer vi jo kun op på en vaccinationsdækning, en teoretisk vaccinationsdækning på 83%. Men vi håber meget på, at når vi også får de unge med, at vi kommer godt deroppe af. Tak. Tak til landslægen. Så kan vi gå videre til Jensines spørgsmål. Tak. Landslæge, du nævnte, at i Sisimiut, så er smittespredningen i Sisimiut, dem der smitter, det er børn og de unge, siger du. Hvis man er smittet, hvordan man skal gebærde sig, hvis man gør dem bekendt med, hvordan man skal gebærde sig. Er det fordi, der gøres noget ulovligt, at smittespredningen pågår, eller er det nye smitte, der ikke er konstateret endnu, vi først finder nu? Eller hvordan forholder det sig? Tak. Vi har at gøre med en smitsom sygdom, der er lige så smitsom som skoldkopper. Så man kan ikke have et samfund, der er åbent, og hvor der ikke vil ske smittespredning. Det ved vi også godt, og det er jo ligesom den forudsætning, vi arbejder med. Så det er ikke nødvendigvis udtryk for, at der er nogen, der ikke har overholdt nogle regler. Nej, der vil ske smittespredning. Det kan vi umuligt undgå, fordi mennesker nogle gange kommer i nærheden af hinanden. Det er i institutionerne, det er i skolerne og på store arbejdspladser. Det handler om, det er, at alle hele tiden er enormt bevidste om, at de selv kan udgøre en smitterisiko, og at de kan blive smittet. Og det handler om, at vi alle sammen tager et medansvar, og vi på den måde langsomt, men sikkert får udbruddet i Sisimiut til at svinde. Indtil nu er det jo faktisk lykkedes at få lukket udbrud med selv den meget smitsomme Delta-variant ned flere steder i Grønland. Og derfor tror vi også på, at det faktisk kan lade sig gøre i Sisimiut. Tak. Tak til landslægen. Jensine med opfølgende spørgsmål. Jeg vil gerne have dig til at uddybe, landslæge. Frem til nu, så er der tvivl om hvorvidt man skal modtage en vaccine eller ej. Der er altså en del, der nægter at få vaccine. Hvorfor skal vi have vaccine? Hvorfor skal vi få vaccinestik frem for at blive smittet, landslæge? Tak. Da der er sundhedsfaglige aspekter i spørgsmålet, så vil vi få landslægen til at svare på det her, og det er på den baggrund et spørgsmål til landslægen. Værsgo, landslæge. Tak for det. Det er klart, på et eller andet tidspunkt, så må man sige, at så må smitten spredes i samfundet. Og så bliver det jo et valg imellem, om man vil forebygge at være blandt dem, der vil blive smittet på det tidspunkt, eller man rent faktisk vil tage den risiko, det er
at udsætte sig for smitte. Og der tyder al international erfaring på, at dem, der klarer sig langt bedst, det er dem, som lader sig vaccinere. Det er meget klart de erfaringer, vi har allerede nu. Vi skal tænke på, at der er næppe noget tidspunkt i verdenshistorien, hvor man har fået vaccineret så mange med den samme vaccine på så kort tid, som det er sket i forbindelse med covid-19-pandemien. Så både ud fra den enkeltes interesser at undgå at blive smittet, fordi det kan have vedvarende konsekvenser, og for samfundet, er vores anbefaling helt klart, at alle, som er fyldt 12 år og er ældre, de tager imod tilbuddet om at blive vaccineret. Tak. Tak til landslægen. Vi skal til at slutte af. Jensine, omkring politikken. Man lægger mærke til dels dem, der har nægtet at modtage vaccine, som vi ikke ved, hvor mange er. Der er nogen, der påstår, at de er blevet fyret fra deres job, fordi de nægter at modtage vaccinestik. Hvordan skal udviklingen blive, hvis i forbindelse med beskyttelse af de enkelte borgere, med tanke på, hvorvidt de har fået vaccine eller ej? Kan virksomhederne selv beslutte at frasortere dem, der nægter at modtage vaccination, eller hvordan er de beskyttet, disse borgere? Tak. En arbejdstager, der arbejder på baggrund af en aftale med arbejdsgiver, er beskyttet til en vis grad. Og omkring spørgsmålet her, det er forhold, der har noget at gøre med de enkelte arbejdsgivere. Det er altså individuelle arbejdsgivere, det drejer sig om. Og det må revurdere. Hvad vi kan se i det store udland, det er, at myndighederne, der kræver myndighederne over deres embedsfolk og ansatte. Det er altså forhold, der gør stor indvikling for individets frihed. Det er altså en udvikling, vi må drøfte indgående her i landet. Vi må gøre alt. Vi må jo gøre alt for, at over halvdelen af befolkningen har fået fuldt vaccine. Og der er også mange, der bare venter på anden stik. Så derfor, som landslægen sagde, de 12-17-årige, når et flertal af disse har fået deres vaccine, så vil tallene blive pyntet, så at sige. Så vil et stort flertal af befolkningen stå med fuld vaccine. Spørgsmålet her kan have med forhold, der gør sig gældende for individer. Jamen, enhver ansat er beskyttet af sin aftale med arbejdsgiver. Og hvis der er brist der, jamen så må altså fagforeninger træde til og vurdere, hvorvidt der bliver gjort noget ulovligt. Om hvorvidt man overholder de aftaler, man tager imellem arbejdsgiver og arbejdstager. Da jeg ikke helt eksakt kan på stående sige, hvad det er for nogle aftaler, der gør sig gældende, fordi så derfor så fremkommer jeg med det generelle svar. Tak. Og nej. Omkring, da vi snakker om vaccinationsstik, så er det ønskeligt at vide. Så har regeringen i Danmark fremsagt her i morges, at der er mulighed for et tredje stik i Danmark. Jamen, det er et forhævne, der man regner med. Hvad så med her? Et tredje stik?
tredje vaccinationsstik? Er det noget, vi kan tænke på her i landet? Tak. Frem til nu, nej. Men hvad det angår, vi følger udviklingen indgående om den debat i Danmark, om hvordan måske landslægen lige kan forklare, hvordan vi forholder os til angående 3. vaccinationsstik. Tak. Ja, det vil vi komme til at drøfte i de kommende måneder. Og der vil formentlig blive nogle grupper med meget alvorlig sygdom, som på et tidligt tidspunkt vil blive tilbudt en 3. vaccine. En lille gruppe. Men det er der ikke internationalt opnået enighed om endnu, hvornår det tidspunkt er kommet. Det er klart, at vi har ikke nogen forudsætninger for at lave en særlig videnskabelig analyse af det. Men vi følger med i, hvad man beslutter andre steder. Indtil nu, folk der ikke lider af nogen særlige sygdomme, der har man jo internationalt udmeldt, at vaccinationen giver fuld beskyttelse, i hvert fald i 12 måneder. Det er der ikke nogen grund til at tro, det vil ændre sig. Og det vil betyde, at det bliver først til næste år, at vi begynder at overveje, at brede dele af befolkningen eventuelt skal revaccineres. Skal vi lige tænke på, at de første vaccinationer i Grønland blev først givet i de allerførste dage i januar 2021. Så det bliver tidligst i 2022, at det formentlig kan komme på dagsordenen. Tak. Tak til landslægen. Så derfor, de vurderinger frem til nu, der er foretaget, det er jo på baggrund af erfaringer på international plan. Før vi har indhentet disse oplysninger fuldt ud, så vil vi ikke udmelde om, hvorvidt 3. stik eller ej. Som landslægen sagde, jamen det kan godt være, som landslægen siger, så kan der være en lille del af befolkningen, der vil få behov for et 3. stik på grund af alvorlig sygdom. Når sådan nogle undersøgelser, lægevidenskabelige undersøgelser er blevet overleveret til os, så vil vi selvfølgelig vurdere, hvorvidt der skal 3. stik til. Og Jensine, omkring trafikale forhold, personbefordring, Upernavik, Sisimiut og Asiat borgere, kravet om fuld vaccine, og derudover, at de så skal opholde sig isoleret i 5 dage i Ilulissat, før de kan komme 4. Er det ikke altså krav lag på lag, at man har en fuld vaccine og en negativ test, at man så stadigvæk skal så at sige gå i hjemmeisolation ved at bevæge sig i en anden by? Hvornår kan vi høre om, at trafikale forhold, trafikken bliver åbnet fuldt op igen, regner I med? Tak. Frem til nu. Jamen, det er på baggrund af indstillinger og sundhedsfaglige forhold, at bekendtgørelserne har den form, de har. Ved de steder, hvor der er ukontrollabel smittespredning. Det er der, de gør sig gældende. For eksempel i går. Hvis landslægen meddeler over for naalakkersuisut i morgen, at Asiat-smittespredningen er gået i stå, jamen så kan vi åbne op for Asiats og lempe deres restriktioner. Jamen, den bekendtgørelse er jo... bekendtgørelsen gør sig gældende i de smittespredningsbyerne med midlertidige restriktioner. Hvis smittespredningen bliver kontrollabel og begynder at gå ned i antal, jamen så kan de pågældende byer blive genåbnet. Og det er på baggrund af de materialer, der bliver overleveret til os, at det er altså de oplysninger, vi
har, der gør, at vi opretholder restriktioner i de 3 byer. Men som sagt, en løbende vurdering skal altså afstedkomme, hvorvidt vi kan opbløde eller stramme op i restriktioner. For eksempel hvis i morgen eller i overmorgen landslægen meddeler over for os, at altså en ukontrollabel smittespredning, jamen så kan vi stramme op, altså benytte den pågældende bekendtgørelse i en uge også, frem til vi kan kontrollere sådan en smittespredning. Det er, hvad vi sådan har omkring status for smittespredning på kysten. Og de sidste tal, vi kan aflevere, og meddelelse om, at de bekendtgørelser, der gælder frem til i morgen og frem til 31. august, hvorvidt vi vil forlænge nogle af dem, og hvad de indeholder. Og det er, hvad vi sådan har at overlevere til jer. De skridt, vi foretager, og en forlængelse af bekendtgørelsernes, så at sige, gyldighed, det er jo et arbejde hen imod, at vi kan kontrollere smittespredning. Som landslægen siger, jamen det at vi har fået i høj grad styr på delta-variantens spredning, som landslægen siger, jamen det er disse ting. Vi har i myndighederne besluttet noget, som alle partiledere støtter, således vil vi beskytte befolkningen så vidt muligt, og beskyttelsen er på sit højeste, og derfor uden således at vi kan bevæge os hen imod mere normale hverdag i nærmeste fremtid forhåbentlig. Det vil vi sikre, at befolkningen og erhvervsdrivende kan beskyttes bedst muligt. Kan I have en god aften, og lad os alle sammen passe på os selv og hinanden, vores familie og frænder for deres bedste, og tak for i dag.